God aften. Her har vi Arthur Jan Malinski, der skal synge lidt aftensang. Hvem er det, du vil synge med i dag? Det ved jeg ikke. Hvad hedder han? Hvad? Nej, hvad hedder han, der synger sangen normalt? Har du zebra? Ja, kan du huske, hvad sangen hedder? Mhm. Den hedder Millionær. Millionær. Værsgo og gå i gang. Har så sige. Og far? Nu er det meningen, du skal synge. Far? Det er fordi, far, jeg skal først prøve at tænke, hvordan man starter med den. Okay. Hvordan starter den? Kan du huske det? Det var bare tørstigt. Må jeg prøve at kigge? Jeg synes, du skulle prøve at synge i stedet for. Jeg går rundt og tror, og så er vi at lave den million. Vi kan få alle synser. Hvis det er nogen, en du kan stå på, en der ser ok, en der hatter venner, en hun er af solskin, den elsker den du er i enden. Kom nu tilbage, bag. Super. Tak for det. Må jeg prøve at se?